Hallo Jørgensen. Hallo Jørgensen, du. Ja, det er F og jeg her, du. Ja, det er F for Finn og jeg for Jakob, du. Ja, vi holder lige en pause, du. Ja, over, du. Hvad er det Jørgensen, du snakker med? Ja, du. Du sagde, det var okay med den pause der, du. Ja, men nu må jeg så tænke på, når jeg står fuldstændig stille, du. Ja. Falder jeg så ikke fuldstændig sammen med naturen? Ved du hvad, Finn? Du ligner sådan en kort udgave af en kvælerslange, dog. Jamen, det er da godt, fordi dem må fjenden jo ikke røre ved, fordi de er jo, det skal du jo huske på, de er jo fredet. Ja, dog. Og en kvælerslange med briller, den tager de da slet ikke røre ved, dog. Ingen så kom i nærheden af mig. Har vi i hele taget fået noget at vide om, hvor vi skal stille op henne, hvis der bliver krig? Det er jo en hemmelighed, dog. Det skal jo ikke være sådan, fjenden de lige ved, hvad vi vil gøre, dog. Nej. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at det er noget med, at vi skal passe på City-kiosken ind i Øjer, ikke? Ja. Selvom fjenden de besætter hele Øjer, dog, så skal det være sådan, at folk ikke kommer ind i City-kiosken, du, og får en pakke smøger, du, og så indleverer tipskuponger. Ja. Selvom jeg godt nok har lidt svært ved at fatte, hvad man skal med tipskuponger, når der er krig i. Tror du ikke bare, at de kører engelske kampe, simpelthen? Jo, det gør de nok nu. Synes du er helt ærlig, Jan? Ja. Synes du ikke, det er godt, vi har fred? Fred? Ja, synes du ikke, det er godt, vi har fred? Vi er da ikke fred, mand. Hvad vil du kalde det, der foregår nede i Libanon, hva'? Der er da ikke fred nogen steder, du. Jo, jeg kender et sted, hvor der er fred. Nu nogle gange i weekenderne, jo. Ja. Så kører jeg lige en bitte smuttur i Skodan op til Rolskov. Ja. Jeg kører lige forbi Støvring på vejen og kører på basser, ikke? Ja. Når jeg så kører ind på parkeringspladsen op på Rolskov og slukker motoren i Skodan, ja, så er der fred. Det forstår jeg godt, du. Hjemmeværende, ikke? Ja. Hvor gammel er det egentlig? Hjemmeværende, ja, jeg mener, jeg har læst det. Lavet i 1910, du. 1910, nej. Ja, det var dengang tyskerne, de havde Danmark helt op til Kolding. Det var noget, de havde vundet der i 1864, du. Mm. Så var det så noget med, at tyskerne, de gik og fiskede i Kongeåen uden fiskekort, ja. Mm. Så lavede man lige hjemmeværen, du, så der var nogen til lige at gå ned og tjekke, om preusserne, de havde papirerne i orden, du. Ja. Jeg siger du, fra 1910? Ja. Op til i dag, hvor gammel er hjemmeværnet, så så skal det er fordi, man skal trække fra der. Ja. Når man slår på tasken, den er i hvert fald allerede over 50 år så nu. Ja, det er alligevel lang tid, du. Ja. Kan du huske dengang, vi var i Sporvejen? Kan du huske, når vi sådan, det tænker jeg nemlig nogle gange på. Ja. Da vi gik op igennem rækkerne, og så sagde vi, må jeg godt lige se billetten der. Ja tak, ja tak, og ja tak, sagde vi. Kan du huske det? Vi fanger aldrig en. Nej, dog. Ja, vi nødt i at være buskontrollører i dag, dog, man. De har ikke den samme autoritet, som Nej. Vi havde, dog. Det er det, de har ikke den samme autoritet, dog. Nej, det har de ikke, dog. Folk, de vil jo ikke betale for at snyde i dag, Nej. Og de snyder alle sammen, Nej. Dog. Hvis de havde noget af det isenkram, de buskontrollører, som vi har her i hjemmeværnet, dog. Sådan lige en håndgranat og en riffel, du. Så kan det nok være, at penge de sag lidt løsere på folk, du. Ja. Ja? Er det dig, der fiser? Nej, jeg tror, det må være den der bundegård derovre, du. Det er lige for dækket møgingen der med noget plastik, du. De er i gang med et dårk, ja. Ja. Hvad er fred egentlig for dig? Fred for mig? Ja. Det er, når Gud og hun er ved porcelænsmaling, du.